Det her, det er Snooki. Hun er en australsk hyrdehund. Og med fare for at sige den rigtige australske hyrdehund, så er det altså uden hale. Og lad nu være at komme efter mig, hvis jeg har sagt noget forkert. Men det er vist sådan, det er. Snooki skal være her i 14 dage. Hun er 4 år gammel. Og hun er en fantastisk familiehund. Virkelig. Og hun kan med alle hunde, og du ved, vil gerne lege. Det ved jeg ikke så meget mere, men det ville hun engang. Hun er gået hen og blevet nervøs for lyde. Sådan rigtig, rigtig for alvor. Så vi skal have knaldet vanvittigt mange lyde ind i hende. Altså på den gode måde. Det her med, at hun har egentlig altid haft det hyggeligt i skoven, eksempelvis. Og det ville hun gerne og alt det her. Men så er der nogen, der kommer med en hundefløjte. Du ved, de her jagthundefløjter, ikke? Så stikker hun af. Ikke nok med til at starte med. Til at starte med stikker man ikke så meget af. Så stikker man af hen til bilen, der hvor hun parkerer. Men til sidst så hun altså, prøv at høre, løber over Kongevejen oppe i Nordsjælland. Prøv at høre, med fare for. Det ved, vi ved godt selv alle sammen, hvor trafikeret den vej er. Prøv at høre, det er farligt. Til sidst er hun blevet så bange for lyde nu. Og det er hun nu. Og det skal vi bare arbejde helt vanvittigt meget med de næste 14 dage. Det er når batterierne for eksempel skal skiftes på en røgalarm, så siger den jo bip, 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 at nu mangler der batterier. Der har hun altså sprunget ud fra første sal, altså på huset. Det er et hus med stue og første sal. Ikke? Der har hun altså sprunget ud deroppefra, fordi hun var bange. Og så er man altså rigtig bange, som i rigtig, rigtig bange. Det skal vi jo have lavet lidt om på. Vi skal egentlig have gjort det her med at arbejde med, og det, jeg starter jo ikke med en hel masse lyde, vel? Men vi skal have bygget op, selvfølgelig ligesom vi gør med alle hunde, at det er fantastisk, og det er hyggeligt, og nu er jeg væk fra mor og far, hvad skal jeg så lige, og bygge bånd og alt det her, ikke? Altså Snooki, ja, altså. Så skal vi have gjort lyde til noget godt. Så det vil sige, at en lyd betyder altså et alternativ, at man kan få en godbid, man kan få lov at få nogle af de ting, man gerne vil. Det udløser noget andet, end det her angst, jeg skal stikke af. Det kan udløse eksempelvis, at det kan være et indkald. Og sådan vil vi starte lige så stille og roligt. Og det kommer I til at kan følge lidt herinde på Facebook også, hvordan at vi egentlig kommer til at arbejde med hende de næste 14 dage. Med hensyn til, for eksempel, hvis jeg stamper jorden, eller kører fødderne hen. Nu vil jeg ikke gøre det, vel? Fordi at det er hendes første session, hende og jeg, hvor vi er sammen, og vi har lige fået hende her også for 1,5 time siden, så, og jeg har lige været inde hos hende, og som jeg plejer, du ved, sidde og drikke en kop kaffe sammen med hunden, og det har jeg så gjort sammen med Snooki alt det her. Nu er der så gået de her 1,5 time, nu er vi ude. Hun skal også lige se, at hendes mor og far ikke er her mere, du ved, bilen den er væk, og bla bla, ikke? Altså alt det der, som vi altid gør. Men at vi skraber i jorden, at vi stamper i jorden, så kommer hun på et indkald i stedet for. Og det vil sige, at vi skal have banket så mange lyde ind i hende, at hun skal lave nogle alternativer til, når alle de her lyde kommer. Og kan vi komme så langt som en hundefløjte? Og det håber jeg, vi kan. Så skal hun jo også komme på et indkald i stedet for. Og det er jo meget sjovere, hvis vi kan komme derhen med hende. Ja, så det er, hun føler sig tryg omkring tingene. Hun skal simpelthen have vendt bøtten rundt, at det, hun er så nervøs for. Jamen, der er en lyd. Fuck, jeg stikker af. Nej, det er ikke en mulighed at stikke af. Hun gør jo det modsatte af Mina, ikke? Altså Mina laver udfald og siger når hun bliver nervøs. Hende her, hun stikker af, ikke? Og det går bare heller ikke. Så derfor, og det gør at de ikke har balance indeni, altså indeni sjælen. Ja, det var godt sket. At de ikke har balance indeni sjælen, og det går ikke. Altså de skal jo have ro på, og vi skal slappe af, og vi skal være trygge i de omgivelser vi laver. Jeg ved godt, der kan komme alle mulige mærkelige lyde. Selv mine hunde og jeres hunde kan jo også, hey, hvad det? Og så reagerer de forskelligt på det. Og nogle hunde siger, at der kommer en lyd, hvor, og det er meget naturligt, at de gør det. Men de skal i hvert fald ikke være utrygge ved det. Altså sådan. Og så skal vi vise dem, hvad det er i stedet for. Og der er jo selvfølgelig også det har jeg i hvert fald fået at vide, at hvis hun kan se lyden, så er det ikke lige så slemt, som hvis man ikke kan se lyden. Nej, det er klart. Fordi at der kan man jo se, hvad det er, men det er også sådan, vi starter. Og så laver vi mange af de samme lyde, når man ikke kan se dem. Sådan, som så hun hey, kan komme rundt om hjørnet og sige, hey, du kaldte lige, eller der var lige den her lyd, og jeg ved, det er dig, der lavede den, Henrik. Så bla bla, jeg kommer hen og er sammen med dig. Ikke? Den her slags hund er jo en super sjov hund, fordi der får du altså en hund, der bonder med familien. De har ikke sådan, det er jo ikke en allemandshund, sådan en hund her. Det er en og når jeg siger, at allemand kan godt have den, men de gider ikke alle mennesker. Det er sådan, det er reserveret, siger, men jeg skal bare være sammen
med min ejer, eller min mor og far, eller min familie. Og så er det sådan, at de er. Men jeg glæder mig rigtig, rigtig meget til at arbejde med hende med alle de her lyde, og det kan I altså også følge med på. I kan høre fyret køre herhenne, pillerne. Jeg ved ikke, om I kan høre pillerne. Jeg kan i hvert fald godt. Hun kan også godt høre pillerne, der ryger ned i fyret, der ved at brænde af. Og hendes ører er tilbage for at høre, hvad siger jeg, hvad sker der med de der piller? Hvad så skal det? Og derfor tager vi det bare lige så stille og roligt, så alene det kan være en stimuli. Men det er selvfølgelig meget voldsommere lyde, som vi skal have på. Men vi arbejder jo ikke sådan, vi laver alternativerne, og det kan I se derinde. Ikke? Nu er hun gået ud for ligesom at, nå, hvad sker der lige? Det er lidt kedeligt, det du laver, Henrik. Så ved du hvad? Jeg vil gå ud og tisse en tår med hende og se, om hun skal et eller andet. Tag en tur på marken med hende, lige være, at hun bare får lov at være hund. Og så tager vi den derfra. Så vi ses. Jeg render ud med hende.